Hej så! Velkommen til den her video, hvor du kan se, hvordan du gør rent i den fælles stue på Sofie Rifbjerg Efterskole. De ting, du skal bruge, er en støvsuger, en støvkost, en gulvskrubbe, en almindelig klud og en gulvklud. Start med at rydde op. Fjern ting, der ikke hører til, så du kan komme i gang med din rengøring. Når du har rengøringstjenesten af stuen, så er det dit ansvar at få det til at se pænt ud og sørge for, at der ikke ligger ting og flyder. Nu skal du have fjernet eventuelle spindelvæv i loftet med en støvkost. Der hvor der er højst til loftet og du ikke kan nå, der vil det være en fordel for dig at bruge støvsugeren. Støvsug nu hele gulvet. Flyt også sofaerne, så du kan støvsuge bag ved dem. Kom godt ind under alle møbler og ud i alle hjørner. Tag også støvsugerhovedet af og støvsug alle panelerne. Et lille lifehack er at sætte stolene op på bordet, så du kan komme til nedunder. Støvsug her også fødderne på stolebenene, da der kan samle så meget skidt. Når du har støvsuget grundigt og skal til at pakke støvsugeren sammen, vil det være vildt fedt, hvis du rullede ledningen ordentligt sammen og satte støvsugeren pænt på plads. Nu er det blevet tid til at lave en spand med sæbevand, hvor du skal bruge et Squish universal sæbe. Find også en klud frem. Tør alle overflader grundigt af. Hvis der er pletter, så gør dig umage for at få dem væk. Husk at vride din klud op jævnligt, så ikke du tør det samme skidt rundt. Tør stolen grundigt af, både benene, sædet og stolryggen. Når du har taget spisebordet grundigt af, så husk at sætte stolene op igen, så du er klar til, at du kan vaske gulv om lidt. Opdager du i øvrigt pletter andre steder, på f.eks. væggen eller sofaen, så tør du også dem af. Læg så din klud til vask, tøm din spand for sæbevand og skyld efter med lidt rent vand. Nu skal du have lavet en ny spand med sæbevand til at vaske gulv med. Her bruger du et Squish universal sæbe. Så tager du en gulvklud og en gulvskrubbe, og så er du klar til at vaske gulv. Vaske. Når du er færdig med at vaske gulvet i stuen, så husk at lægge din gulvklud til vask og sæt tingene på plads. Husk at få området godkendt af en lærer.